Vi står i Jyske Bank i Maribo, hvor vi har haft en større renovation af belysningsanlæg hovedsageligt og noget ventilation også. Belysningsanlægget har vi udskiftet fuldstændig. Det vil sige, at vi har fjernet alt det gamle. Gamle installationer er fjernet. Vi har lagt noget nyt op. En helt ny føringsvej til alt i loftet. Vi har etableret noget lysstyring, så de får nogle store energibesparelser. Systemet er selvfølgelig bygget op af LED-komponenter, så vi får en stor besparelse den vej igennem også. Alt belysning er valgt i samarbejde med kunden. Så kunden her har deres egen elingeniør, der godt ved, hvad det handler om det her. Det gør arbejdet noget nemmere, at man snakker med nogen, der har styr på sagerne. Og det gør så også, at vi har fået lov at lave det ordentligt fra starten af, hvilket er en stor fordel for os. Vi har lavet noget lysstyring, der er dagslysstyret, det vil sige, at i forhold til lys udefra, der får vi reguleret lyset til i rummet, så ikke vi bruger mere energi, end hvad vi har brug for herinde. Udover det har vi lavet en del EDB-installationer, fjernet en del gammelt EDB, der ikke skal bruges mere, så ikke man bliver forvirret næste gang, man kommer over en masse, der ikke skal bruges til noget.